For ca. 250 millioner år siden fandtes der et superkontinent ved navn Pangea. For 65 millioner år siden var Pangea splittet endnu mere op. Kontinenterne med den placering vi kender i dag. Om nogle millioner år vil kontinenterne ligge anderledes end de gør nu. I denne tidsperiode er det Nord- og Sydamerika, der bevæger sig mest. Sådan tror man, at jorden vil se ud om ca. 250 millioner år.